Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersyg i Skanderborg. Jeg sidder her i en af mine yndlingsjakker. Jeg elsker de her lidt skræddersyet jakker, der bare sidder godt til, synes jeg jo selv. Det giver dog nogle gange en lille udfordring, fordi de jo ofte sidder flot heroppe i ærmegabet her, og det kan give udfordringer med sved. Indimellem så får man jo det lidt varmt, i hvert fald en pige i min alder kan få det. Så bruger jeg simpelthen sådan nogle ærmeblade. Så det er bomuldsærmeblade, jeg har monteret herinde i armhulen på min jakke. Den er simpelthen sat på med små sikkerhedsnåle. Og på den måde, så er det mit ærmeblad, jeg skal vaske, i stedet for at jeg skal have min jakke trans. De her ærmeblade, det er både til herrer og til damer. Det er, sidder ofte i uniformsjakker. De sidder i selskabskjoler. Og hvis jeg nu for eksempel her på min mands habit skulle montere et ærmeblad, så ser de sådan her ud. De er simpelthen lavet som sådan nogle vinger, syet i en fin facon. Og der er for- og bagstyk, det høje her, det er bagpå. Og så lægger jeg ærmebladet nedover, putter ind her. Og så har den altså en super fin facon, som flugter sammensyningen af forstyk og ryg og ærme her. Og så har jeg de her små sikkerhedsnåle. Og det er sikkerhedsnåle, der lige har sådan en sjov lille knæk, så de er til at få fat i og sætte i. Og så tager jeg bare lige ganske let ind i foret, i så lidt som muligt. Og lukker på her. Og over i den anden side. Og så har jeg styr på, at den ikke vil vrandre rundt, når jeg har jakken på. Helt enkelt herude i kanterne og kun lige fat i foret. Sådan der. Og så er de nemmere at få af igen, og så er det jo kun ærmebladet, der skal vaskes, frem for at hele jakken skal til rensning. De her ærmeblade, de er i sorte og i hvide, og så er der de her nåle, som lige har det der lille ekstra håndtag. Det er en fin lille sikkerhedsnål, man monterer med. De sidder også for eksempel i mine striktrøjer her. Og det er jo altså ikke noget, der skinner igennem og kan ses udefra overhovedet. De små sikkerhedsnåle har så lidt fat. Men det gør jo altså også lige, at de her striktrøjer, de ryger på nogle ekstra gange, inden at det er nødt til at skal have trøjen vasket. Så en god måde både at forlænge dit tøjs levetid på, og en god måde også lige at spare lidt på klimaet, det er simpelthen ved at bruge de her små ærmeblade.